Velkommen til denne korte introduktion til simulation på fredag. Det er simulation i forhold til læringselementet 4.14, hvor det er valgfrit uddannelsesspecifikt fag omkring smertelindring ved fysisk og psykisk lidelse. Selve emnet for simulationen er fysisk og non-farmakologisk smertelindring. Den planlagte tid det er afsat 50 minutter per gruppe, som kommer til simulation. Det er 5 minutters debriefing, 5 minutters scenarie, 15 minutters scenarie, 30 minutters debriefing. Læringsudbyttet er, at du skal udarbejde en smerteanamnese med afsæt i et helhedssyn på smerter. Du anvender målrettet kommunikation i din dialog med Viggo. Du udfører farmakologisk og non-farmakologisk smertebehandling, og du samarbejder i forhold til opgavefordeling og udførelse af opgaver. Fagformålene, der er her, dem er I bekendt med, og det er de samme mål, som der er for selve valgfaget. Jeg har her sprunget direkte til side 3, og det er bare for at vise, at det er Viggo, som I kender, og I har skrevet projekter. Det er præcis det samme medicin, han får, og de samme tanker, han har. Jeg springer videre til næste side. Beskrivelsen af rollefordelingen i scenariet. Vi har en dukke, som er Viggo, og en af os, altså Katrine eller mig, lægger stemme til Viggo. Så I skal altså kigge på dukken, og dukken svarer, når I spørger og snakker med Viggo. Så skal der være 2 elever, der spiller social- og sundhedsassistenter. I gruppen skal der være en elev, der er observatør på farmakologisk og non-farmakologisk smertelindring. Der er en elev, der er observatør på målrettet kommunikation og SSA'ens udarbejdelse af smerteanamnese. Og en elev, der er observatør på samarbejdet i forhold til opgavefordeling og udførsel af opgaverne. Det, der står her nedenfor, det er en huskeliste til os, som underviser til selve scenariet. Jeg springer videre til side 5. Scenarieforløbet, det er sådan, at Viggo har brugt sit kald, og derfor så kommer I 2 social- og sundhedsassistenter ind til Viggo. Ved ankomsten fortæller han, at han har stærke smerter, og han har sovet dårligt, og han ligger i sengen. Det vi forventer af jer, det er, at I introducerer jer for Viggo, og I bruger de redskaber til fra målrettet kommunikation til at danne jer overblik over Viggos situation. I udfører smerteanamnese. I handler på smertescoren ved hjælp af non-farmakologiske og farmakologiske tiltag, og I samarbejder om opgavefordelingen og udførsel af opgaverne. I skal jo selvfølgelig også følge Viggo i det, han svarer jer på tiltalen. Endelig på side 6, når at vi har haft selve prebriefingen, vi har haft selve scenariets afspilning, så går vi over til debriefing. Og debriefing, som I kan huske garanteret, så består det i 3 faser: beskrivelsesfasen, analysefasen og anvendelsesfasen. Det vender vi tilbage til, når vi sidder der, og vi skal til at lave debriefing. Men den var jo sådan cirka en halv time, alle de her faser. Og her i er der nogle forslag til spørgsmålstyper, som man kan stille, og man kan tale om i forhold til simulationen. Sluttet vil jeg sige, at selve simulationen, den skal foregå i trygge rammer. Det er et non-judgment rum, hvor at det er tilladt at øve sig og træne, og der bliver ikke grebet ind eller noget som helst. Der bliver ikke påpeget fejl, men det skal være et refleksionsrum og et lærende rum, hvor at man trygt skal kunne træne og øve sig og måske også klokke lidt rundt i det. Jeg glæder mig til at se jer på fredag. Velmødt til simulation på fredag.